Hej. Det er Emil her. Vilas han er sådan lidt sur. Jeg kan ikke gøre for, han er bare sådan blevet lidt syg i hovedet. Han er sådan blevet, han sparker mig lige nu. Så vi kan se, han er blevet sådan lidt syg i hovedet. Han ligger lige der. Ej, faktisk så sover han lige der. Han er bare ved hov. Han er meget uhyggelig. Han er sådan en total idiot. Han ligger nede på jorden og ruder rundt som en eller anden fisk. Som en torsk. Han er uhyggelig. Jeg sidder så fanget her på gyngen igen. Og det er ret uhyggeligt med ham der. Du skal have foran mig, Vilas. Du må ikke svare! Han er blevet sådan lidt besærk. Han er blevet sådan lidt syg. Som I kan se, er han lidt dum. Han er blevet sådan lidt syg. Men heldigvis kan vi og så kan jeg sparke ham væk. Så heldig er jeg jo. Jeg bliver lidt svimmel af det her lort. Han kommer igen. Det kan man bare se. Han er blevet sådan lidt dum oven i hovedet. Må vi se dit kønne ansigt, Vilas?